Er I? Newt! Grønland! Yay! Så jeg har fået en legeaftale herinde. Hun glæder sig meget. Nej, han er fjollet. Er du klar? Kom on. Ui. Prøv lige at starte forfra. Okay, jeg gør det igen. Gør det igen, mor. Er jeg klar? Jeg har fint! Nok er for ham! Nok er nok. Så! Woo! Det var hovedspring, det der! Så kan du da også godt lave hovedspring i en svømmepool. Nej. Nå. Jeg kan du ikke komme op nu? Nej. Skal jeg lave en salto nu? Hvad hedder det? Ja. 1, 2, 3, nu. Jeg tager næsten min ørering. Så er der vandpause. Meget avanceret vandpause, så I har gang i her. Er du klar til vulkanen? Ja. Vis os, hvad du kan, Zoe. Kom så, Zoe. Det er derfor, jeg også lavede alle mine ting op før. Go, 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 Zoe. Zoe er den bedste. Og ham, der tror, han er kongen af vulkanen. Tror du, Frederik kan, Zoe? Du må ikke bruge de der hjælpemidler, Frederik. Du skal gøre det, hvor der ikke er de der dutter. Det skal du. Og du skal have de glatteste strømper på i verden. Kom så. Jeg tæller ned, Frederik. 3. 2. En nu! Kom så, kom. Du skal ikke surfe. Ej, buks lidt sådan sidelandet, når du kommer ned. Ja, ja, kom så, kom så, kom så, kom så, kom så. Ikke igen, Frederik. Du er slet ikke færdig. Kom så, kom så, kom så, kom så, kom så, kom så. Tog du tid på ham? 5 minutter, det er sammen langsomt, det der. Sekunder, skat. Kom så. Ej, kom så. Du skal ikke give så hurtigt op. Du skal blive ved med at løbe. Det gør jeg også. Så bliver du bare ved med at løbe. Det er ligesom på et løbebånd. Jeg håber også på de der syninger, de kan godt komme med, hvis de rammer huden. Jeg taler erfaring. Du skal bare gøre ligesom Zoe, for Zoe er god til det. Men det er meget godt, at du lige øver dig lidt, så du lærer den der start der, ikke? Så er du klar til at se ham, Zoe? Han står i skovskidestilling, han står i løbestilling. Kom så, løb, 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 løb. Bliv nu ved. Kom så, kom så. Pas på, Zoe. Åh, oh. Gjorde det ikke ondt?
Du er en abe. Hej. Nå, du har taget kondisko på nu, så der er luft til fødderne. Nej. Og så vi har så ikke fået fortalt, at Frederik er lige kommet besøg os i dag. Nej, han kom lige. Efter vi havde afleveret hende der Hailey Bailey pølsesnak. Ja. Ja. Altså, skidring. Skal han Kelly igen? Skal jeg? Du er too cool, hva'? Ja, så henter jeg Hailey. Så henter du Kaylee. Så er også snart prøve at hente hende. Ja. Så jeg er lige bare på Rostorv, fordi jeg lige havde to ting, jeg lige skulle. Jeg har blandt min halskred som kostyr. Det gør vi lige. Jeg fik simpelthen en ny kæde, fordi jeg kunne se, det var en fabrikationsfejl. Mega optur, så vi købte nogle påsketing. Så det er vi rigtig glade for. Jeg har blandt andet købt noget til at lave en kreativ. Vi skal lave nogle lys, hvor vi skal prøve at lave dem som æg. Kan du trykke ned? Perfekt. Og så har jeg videre købt lys inde i 10%. De koster 105 kroner, så vi købte nogle påskefarver. Så har jeg fået nogle påskeoverraskelser og nogle ferieoverraskelser. Vi skal jo til Lalandia lige inden påske. Så der har vi lige fået købt lidt hygge. Koko, er du ude at spise græs? Du står lige i forsolen her med alle forårsblomsterne. Vi skal også have plantet nye blomster i det hele. Det hele er visnet. Hvor er Kenny? Du hælder øre med det hele. Hvor er jeg skulle lige se, hvor Coco var, og altså, jeg synes, hun var her, og jeg havde lidt der, men så fik jeg lige kigget her, og så ligger hun jo der. Åh, men for filen da, du er den skønneste lille hundepiskan. Vi vil sige tak, fordi I så med på vloggen i går, hvor vi var hvorhenne. Kan du huske, hvor du var henne i går? Nej. I leves live! Og mega sjovt. Så tak fordi I så med. Giv os lige verdens største like. Abonner os lige på kanalen. Og ses næste gang. Hej hej. Peace out.